Les puedo decir que lo que he vivido aquí supera con creces. Så hvis hun vil sige, ligger hunden i sin kurv, så bliver det altid til, ligger hunden i sin kvog, og for det hun gør, for andre og for os. Os fire er et indblik på, hvor godt vi egentlig for eksempel kan have det her i Danmark. Hun gør for andre og for os. Hun giver os. Aldrig nogensinde giver op. Man skal altid blive ved og ved og ved. På et eller andet tidspunkt, så løser man det. Hvis man Hvad for luftgitaren, når der bliver spillet, hvis der bliver spillet rockmusik? Hun er god til at Het is geworden om terug op te staan. Ik heb me veel moeten aanpassen hier, maar ik heb er enorm veel van genoten. Ik heb fantastische mensen ontmoet, veel nieuwe ervaringen opgedaan.